Jeg flytter til København. Næsten. Det jeg har gjort i hvert fald, det er, at jeg har lejet et værelse i København hos min storsøster faktisk. Hun bor nemlig i et kvarter over i København, hvor det er, at jeg har fået lov til at leje mig ind på et værelse rigtig, rigtig billigt, hvilket er mega nice, fordi så kan jeg få et lille, kan man sige, kontor-pendlerværelse, whatever man kan kalde det i København, for jeg kommer nemlig til at være noget mere i København, fordi jeg er i gang med at arbejde med nogle projekter, hvor det bare kræver, at jeg er noget mere i København. Jeg skal give sådan meget om måneden for det her. Jeg tror, det bliver en investering i en livskvalitet, og så kunne have et sted at være over i København. Det, jeg er i gang med lige nu, det er at pakke lidt gear, fordi jeg skal faktisk til København i samarbejde med, eller ikke til København i samarbejde med nogen, men jeg skal til København, fordi jeg skal lave et samarbejde med Illum. Hvis I ikke ved, hvad Illum er, så er det jo det her kæmpe store shoppingcenter, eksklusiv shoppingcenter, inde i midten af strøget, inde i København. Så det skal jeg. Jeg skal streame fra i morgen, hvor der er, jeg skal lave noget meet and greet, jeg skal rundt og prøve noget tøj, fordi jeg har lavet sådan en ny afdeling derhenne. Det er sådan, athleisure, tror jeg det hedder, eller sådan noget der. Det er sådan en blanding af sådan nogle, kan man sige, aktive livsstilsting, som er sådan en blanding af fashion og sådan noget der. Hvilket er lidt lækkert, fordi jeg kan godt lide at være lidt aktiv, og så gang med dem, og så kan jeg også godt lide lidt fashion. Så det er jo et godt match der. Det jeg gør med at pakke lige nu, det er, at jeg har en anti-sim duffelbag her, fyldt med alt muligt lækkert. Jeg har en PlayStation 5, jeg har nogle kabler, og det er faktisk fordi, at jeg er så tit ude at lave ting og sager, eller det er begyndt at være, at jeg har bare investeret i en taske fyldt med ekstra equipment. Jeg har ikke pakket noget ned inden for mit setup. Jeg har stadig alt, hvad der skal være her, udover min PlayStation selvfølgelig. Og det er fordi, jeg har købt ekstra kamera, ekstra mikrofon, ekstra alting, fordi jeg ikke gider til at pakke det ned, og det kan lyde meget dovent, men det gør også bare, at man er mere motiveret til at sige ja til nogle ting her. Og når man så snart man kommer hjem igen fra sådan et slags projekt der, så kan man bare sætte sig til at arbejde med det rigtige setup igen. Men det er det, der er nødvendigt, hvis man gerne vil lave fede ting og god bids og alt muligt fedt. Jeg skal også have indrettet mit værelse derovre, fordi jeg har ikke andet end en seng, som jeg får lov til at få, fordi ham, der boede der før, han har bare efterladt en seng. Så den får jeg, og så skal jeg egentlig selv indrette det. Så vi skal en tur i IKEA i morgen også. Måske også i aften, hvis jeg kan nå det. Der er nemlig udkommet en kollektion i samarbejde med Swedish House Mafia fra IKEA, hvor de har lavet alt muligt fedt, der er lidt egnet til folk, der gerne vil producere musik og DJ og sådan noget der. Det er faktisk vildt, den her reol, de har lavet, bare lidt højere, så man ligesom, fordi lige nu så er pulten, den er sådan ret lavt nede. Det man normalt skal sige i forhold til, hvor en pult skal være, det er, hvor du har din, kan man sige, din albu, og så skal det være sådan 90 grader, så den skal sikkert være på den højde her, og det er den ikke helt lige nu. Så jeg kan godt bruge en, der var lidt højere, så den tror jeg lidt, jeg køber, når jeg kommer hjem fra København af. I hvert fald hertil, jeg skal også købe en masse lækkert IKEA, når jeg kommer derover. De har lavet en lænestol, nogle hjemmedip, der er bare et sort gulvtæppe og sådan noget der. Sådan. Så man kan lave sådan lidt sådan et fedt hjemmestudie. Jeg synes faktisk, det er mega nice, det de har lavet. Men ja, også en update til lejligheden. Jeg har fået købt en fuldt ud pult nu. Til jer, der har fulgt med og lidt fulgt med i mit DJ-eventyr, så har jeg jo købt en RX3-pult for lang tid siden. Det her, det er det, man kalder en Nexus-pult. Nexus 2, mere eller mindre. Det der her, det er en CD-O 2000 Nexus 2. Det er ikke den nyeste. Der er noget, der hedder CD-O 3000, som er en generation nyere. Men det her, det er ret meget en klubstandard inden for DJ-udstyr. Så den er rigtig nice. Den her pult er også mixer, som man kalder det. Den er også rigtig nice. DJ-mixer 900 Nexus 2. Den er rigtig fed, den her. Det er den nemlig fordi, at den har det her med effekterne, at man kan slå low, mid og high til og fra. Til jer, der ved noget om DJ, det er fucking lækkert, men til det, man basically sådan, hvor det virkelig bliver lækkert, det er, når man echoer. Når man så trykker low, og man kan slå det til og fra, det betyder, at der ikke kommer så meget runge og bass i, fordi de lave frekvenser, det er dem, der runger, det er dem, der er meget bassagtige. Så det er klubstandarder, og det er fordi, jeg rigtig godt kunne tænke mig at øve mig lidt mere på nogle professionelle gear, fordi at jeg godt kunne tænke mig at undersøge lidt, om man ikke kan komme ud og spille nogle steder, gymnasier, natklubber og sådan noget der, fordi at det synes jeg, det er rigtig sjovt, og det er også en fed måde at kunne møde mange af jer på. Lad os komme afsted. Jeg skal streame på vej derhen, så jeg kommer ikke til at vlogge så meget, tror jeg. Det her, det bliver meget chill og hyggevlog, hvor det er, jeg lidt viser jer min proces i forhold til at få et sted at bo over i København. Så jeg skal stadig bo her i Aalborg. Det er stadig min lejlighed. Jeg har ikke solgt den. Jeg kommer ikke til at sælge den lige forløbet i hvert fald. Men det er ligesom lige, så jeg lige kan få et smags på, hvordan det er, København er. Jeg er i hvert fald glad for Aalborg. Det koster ikke en skid at bo her, så det er gratis. Jeg skal få pakket, så vi ses. Jeg har forpakket bilen. Vi har fået smidt alting ned. Computer, to skærm. Er det min safe, der er helt funky, eller hvad fanden snakker du om? Chatten lige er i god stemning der. Vi har GoPro til at streame i dag, fordi at, det prøver vi lige at se, om vi kan få det til at køre nogenlunde godt, når vi skal derover. Vi skal komme afsted. Jeg er ankommet til Høje Taastrup. Jeg har lige været i IKEA. Bilen er propfyldt med alt muligt lækker fra Swedish House Mafia kollektionen. Totalt proppet. Jeg skal over i afleveringen nu, og så håber jeg, at jeg har plads til to stole og et skrivebord i den bil her. Hele passagersædet her ved siden af mig. Det er ikke fyldt ud nu. Det bliver spændende. Lad os se, om det kan være der. Jeg får udleveret mine to skrivebord, eller mit skrivebord der er de to stole. De to stole, gulvtæppe altså her. Plads til den hele computer også. Rigelig plads på forsædet. Det er lækkert, mand. Kæft, det er godt. Nu skal vi afsted til Nørrebro. Til at blive københavner. Lidt smagende vand med lige at dukke hovedet ind i den her. Så vi kører forsigtigt på vejen derhen. Så ja, vi er kommet ind på værelset. Mine forældre og familie sidder lige ved siden af. Vi fik købt en stor lampe her.
Mega lækkert. Kæmpe skrivebord, to lænestole, nogle håndklæder, dyner, alt det der. Der er ikke så meget mere end det. Men jeg tænker også, at jeg skal pakke alt det ud, men det gør jeg først en gang på torsdag. Det er tirsdag i dag. Jeg skal lige til det arrangement i Lund i morgen, sjovt nok. Sådan er så værelse ud. Det skulle sikkert være 15-18 kvadratmeter. Det, jeg giver ikke så meget for dig i måneden, fordi min søster bor her allerede, så det er det luksus. Mega fedt arrangement. Mega mange reoler her. Det er fordi ham, der har været tidligere, han har bare haft alt det oppe. Jeg tænker, lad det blive, fordi jeg kan have håndklæder, jeg kan have tøj og sådan noget til at ligge her. Så det er mega lækkert bare at have noget plads. Så, men godt stort rum. Det er større end mit værelse hjemme, føler jeg. I hvert fald, det er lækkert. Jo, vloggen. Det er onsdag dag, og vi skal ud til Ilum lige nu. Vi er på vej, og jeg var lige ude for et par øl med en veninde i går. Mega nice. En af konerne, Julie, den kender jeg godt. Hun har faktisk også inviteret mig på Arte i aften. Jeg ved godt nok ikke, om jeg skal i byen. Men hvis det bliver en rigtig god dag i dag, og man tænker, ved hvad, det kan godt være, man lige skal ind og lige at lure, ikke også? Man skal også lige markere, man er kommet til København, ikke? Så, men det er sådan et problem er lidt, at jeg vil rigtig gerne i morgen bruge tid på at indrette lejligheden lidt, indrette værelset der. Men jeg har jo så også lige gjort det, jeg skulle i går, fordi planen var, at jeg skulle handle ind i IKEA i morgen. Det gjorde jeg jo lidt i går, så jeg skulle egentlig bare sætte alting op og sådan noget der. Og lige handle nogle ting ellers. Det kan man godt gøre med en lille smule tung. Det må man lige finde ud af. Men det var i hvert fald, kom til Ilum. Så er der sgu gaming setup i Ilum. Vi er ankommet. Det her, jeg skal sidde. Her bagved, der har vi den der helt nye afdeling, som jeg sådan ligesom er blevet sendt ud i dag for at lave lidt larm for. Og folk kan komme ind og sige hej og sådan noget der. Så det er mega nice. De har muligt lækkert. De har noget Halo, de har noget Snow Peak. Har I lige set før, men det ser fandme dope ud. Columbia, det kender man også. 66 North, North Face også. Der er alt sådan outdoor, fashion, lifestyle shit. Ej, en gaming computer, hva'? Altså, det er sgu fordelen lige, at man har computeren til at ligge i bilen i nat. Den er kun 20 grader varm, min CPU. Men hvordan er det en medium? Is this medium? Medium. Starten. Oh, bro. Hvad? Jeg stod på den der rulletrappe. Gjorde du det? Jeg havde ikke glemt vlog, men det gik for godt. Der kom mega mange mennesker. Vi fik lavet nogle giveaways. Jeg fik købt en vest, fordi den synes jeg faktisk var f***ing nice. Og en kasket. Så det er stilet. Jeg skal op på Ilum Rooftop nu, fordi jeg har nogle kammerater, der er heroppe. Så er der oppe på dem og får en lille kone. Ja, jeg skal lige på toilettet inden, fordi god skide på lige nu. Og så skal vi måske på klub i aften, det finder vi ud af. Jeg føler fandme ikke, jeg har fået vlogget en så skid på den tur her. Det bliver sådan en rigtig mit lange vlog, sådan, hvor man glemmer at filme halvdelen af dagen. Og så fortæller man lige, hvad der er sket. Men i hvert fald, parkering i København, f***ing dyrt. Jeg skal parkere der, hvor vi sidder i min lejlighed. For jeg parkerer fra sådan noget kl. 20 til kl. 9 om morgenen. Det koster 80 kroner, 90 kroner. Og hvis jeg skal til at være her en gang imellem, så er det altså dyrt i længden. Det har jeg fundet ud af, at man får en beboerlicens. Det koster mig lige omkring 1000 kroner, det er nok fordi jeg har en plug-in og bryd. Altså, det er ikke centralt København, det er ligesom ydre København, ikke? Så den koster kun en tus for et helt år. Det er fandme fin pris. Det er lige at give for parkering her i nat. Det er hvad der svarer til et månedsforbrug normalt. Så det er fandme lækkert. Hvis I ikke ved, hvad jeg er på vej hen til nu, så er det, at jeg skal en tur i byen. Fordi jeg var inde og få en øl med Julie i går med min ende. Og så aftalte vi lige skulle på Arch i dag. Så kommer hun, og så skal jeg mødes med Esther inden, fordi vi skal have en øl. Jeg skal over for det grønne lyskryds her. Så skal vi med metroen nu. Er ikke det her? Jo, metroen. How can I be homophobic? My bitch is gay. Hitman in a top tracksuit. Jeg skal også til mine bedsteforældre. Det når vi nok lige. Klokken er 3 nu. Det skal nok nå. God energi i København. Godmorgen vloggen. Jeg har det faktisk helt fint i dag. Gårdsdagens arrangement i betragtning. Jeg skal ud og besøge mine bedsteforældre nu. De bor her på Sjælland, så slap vi godt. Skal vi mødes senere med nogle kammerater, og så skal vi have indrettet. Så skrivebord op, køb skærme, alt sådan noget lækkert. Så har jeg fandme fundet en rigtig Nørrebro kebab her. Sagde med ikke høje forventninger. Mogen, der sidder og siger det her. Udmærket. Jeg kommer her igen, når jeg har Løvebro Hauge med. Vi skal ud og tage slutten på pengene, mand. Fuldstændig. Vi har fundet to skærme her. Vi har fundet en LG-skærm. Den her hvide en, det er sådan en Ultrafine 4K, alt muligt lækkert. Lækker business-skærm, men så er der også den her hernede, sådan en Asus-en. Den er altså bare lidt mere finesse. Der er fandme, der er gode farver og det hele. Den hedder ProArt, og den ser spændende ud, og den har ekstra mange USB bagved, og den har power delivery. Der bare kan slå et stik til, og så den connectet til min MacBook. Så det er nok den, vi ender med at gå med. Nej, så har vi gulvtæppet her, og så har vi fået bygget skrivebordet. Det er fedt. Så er der sådan en lille skuff her, hvor man lige kan trække ud. Og så kan man have mus og tastatur. Den er så ikke sådan mega dyb, den her skuff. Jeg ved ikke, om det er fordi, man har kunne montere. Og den kan ikke rigtig komme dybere ind end det der. Den er ikke så dyb igen. Så man kan allerhøjst, du ved, lige have et lille mus og tastatur her, man lige kan bruge. Ellers ser det 100 ud, så lige på speakers derpå. Så Haugestein, han er i gang med den helt gode. Jeg er rent slæve. Fuldstændig. Han har lavet den ene lænestol herinde. Den er fandme 100. Oh, yeah. Chilleren, Haugestein, hvad synes du? Kæft, det blev godt, hva'? Det blev flot, det er altså... Lige sådan en hygge-lænestol derovre, en lænestol der også. Så lige sådan en sort gulvtæppe. Altså chili, lamin står der, så der er musik her. Bum bum. Så skal der bare lige en højtaler op her, og en højtaler op derovre, og så...
kører det sgu. Så kører det sgu. Men jeg skal tage hjem nu, hvis jeg må tilbage mod Jylland, tror jeg. Fordi at, jeg er sgu lidt halsmadret, og jeg har ikke noget, jeg skal have mere nu. Så jeg kan bare tage hjem i aften, køre den i et hug, og så er vi varme. Så kan jeg lige gå live på Twitch på vejen derhen, på vej hjem, fordi har man nogen at snakke med i bilen, så bliver det fandme 4 lange timer. Alright, hvad så vloggen? Det er fandme double content creation. Vi sidder lige og streamer på vejen hjem, fordi at, jeg har fået 4 timer søvn i nat, så hvis jeg ikke lige snakker med chatten på vej hjem, så falder jeg sgu i søvn. Falder i staver. I hvert fald, vi er på vej hjem. Det er en god tur. Med planen var, at jeg skulle have været til København til morgen, men jeg skulle fået et indtryk, jeg skulle have. Jeg har fået flyttet de ting i en lejlighed, jeg skulle. Og jeg skulle lige hjem i morgen, og jeg skal streame i morgen. Og jeg skal Call of Duty i morgen. Jeg glæder mig til. Campaign. Det er f***ing lækkert. Det er sådan, et helt setup ser ud. Skal der op i lejligheden. Jeg tror, det er for den vlog her. Så tager vi lige så med. Det bliver ikke det sidste, I ser for mig i København. Peace.